Hi, og velkommen til min second channel. Oh shit. Hej, velkommen til min second channel. Hvis du ser den her video, så klikker på min second channel, og velkommen til. Det her bliver den første sådan rigtig officielle video, udover... Jamen fuck nu den. På den her kanal kommer til at blive alt det ekstra lort, som jeg ikke føler passer til min main kanal. Altså alt det, hvor man tænker, det skal ikke uploades der. Det er noget fucked. Så hvis du er herinde, så er det fordi, du gerne vil sende noget ekstra. I appreciate that. Many thanks you. Oh yeah, thanks. Så hvad skal den første video være, tænker du? På min main kanal, der lavede den her video. Så jeg tænkte, hvorfor ikke starte op med at vise jer som goodies fra de gode gamle dage. Som sagt, den video er på år gammel. Jeg fik aldrig uploadet den. Jeg ved faktisk ikke hvorfor. Men hvorfor ikke bare vise jer en fuld video, så I kan få glæde af den? I guess det kunne være sjovt. Så nyd videoen. Håber jeg bliver på en second channel. Jeg ved ikke, hvor langt jeg kommer til at uploade her. Det bliver nok en gang, når jeg har tid til at lave et eller andet fis, hvor jeg ikke skal lave det store projekt. Som sagt ligger jeg rigtig meget tid i min redigering på min main kanal med alle de videoer der. Og her, det er bare sådan noget, hvor man kan smide noget sammen og ting. Altså, det er underholdning, underholdning, underholdning. Så ja, nu skal jeg ikke snakke mere. Vi ses. Nej, det er cringe. Vi ses. Hej. Skyld. Kender I det, når man simpelthen bare ser et eller andet sindssygt i sit hus? Hey, jeg er et spøgelse. Er du et spøgelse? Men bare rolig. Det er bare mig. Okay, okay. Oh shit, spøgelse! Eller kender I det? Hvor ens far bare ikke gider høre efter. Hvad far, jeg tænkte du ikke snart komme ind igen eller sådan noget? Nej. Eller ikke kender I det, når man bare ikke kan danse. Det gør jeg heller ikke. Bitches.